Adele skal synge sin Oscar-nominerede sang Skyfall. Og mens de helt store stjerner altså om nogle timer vil blive belønnet og hyldet i Hollywood, går tusindvis af andre rundt i byen og drømmer om, at det en dag bliver deres tur til at vinde. En af dem her. En af dem er en ung dansk kvinde. Når Natasja Guldbæk går ud af døren, ender hun på Sunset Boulevard. Jeg føler lidt, at vi bor i paradise. So, my cell is set. Det er Hollywood, der er hendes hjem. 21-årige Natasja Guldbæk fra Gribskov i Nordsjælland. Jeg var 17 år, da jeg kom over. Det var meget, meget ungt. Hvad sagde dine forældre til det? Wow. Hun deler den drøm, der får tusindvis af andre unge fra hele verden til at søge mod Los Angeles. Drømmen om at blive opdaget. Der er aldrig en dag, der er den samme. Og man kan få lov til at lave alt i verden. Altså, fordi du spiller en rolle, hvor du er rengøringens dame, og så spiller du en rolle, hvor du er en prinsesse, og så spiller du en rolle, hvor du er en skurk. Hver dag går Natasja Guldbæk stribevis af e-mails igennem med tilbud om auditions. Så er der den her. We'll consider contact for the right person with dark hair. So, obviously that's not me. Hej, Natasja, kom ind. Hun har gået til auditions i 4 måneder, men mangler stadig at få en rolle. For at blive dygtigere tager hun dramakurser. And it just totally gets out of hand. People arrive by the day at any age, at any time, because there's a dream. And people are a little eccentric. So come on in. Nico. Ligesom de andre med skuespildrømme tjener Natasja penge ved siden af hos en lokal ejendomsmægler. Use the setbacks 5 feet here. Men det er stadig drømmen om det store gennembrud, der trækker. Ultimative drøm er helt bestemt at stå med en Oscar. Do you think Natasha will make it? I do. I do because she's driven, because she wants to do it right, because she cares about all the aspects of the work. So I think she has a very good shot. Og derfor knokler og drømmer 21-årige Natasja Guldbæk videre. Jeg vil gerne være skuespiller, fordi jeg har altid været en skuespiller. Simpelthen fordi hun ikke kan lade være. Se hele Oscarshowet direkte her på TV2. Det er fra klokken 23 i aften.